Hvad er det? En del af min nye sundere livsstil. Sundere livsstil? Første skridt. Kelloggs All-Bran Flakes. Fiberrig morgenmad. Det smager jo godt. Kelloggs All-Bran Flakes. Masser af fiber for fuldkornshvede og ekstra glid i grove, sprøde flager. Betyder din nye livsstil så også, du begynder at løbe på arbejde? Nemlig? Ja, Martin. Et skridt ad gangen. Kelloggs All-Bran Flakes. Et skridt i den rigtige retning.